Det er Hej. Per. Det er Per. Hej, jeg ringer fra commerceg.com, og vi vil gerne bare lige bekræfte de varer, du har købt online. Er det i orden? Ja, fra hvem siger du? Ja, altså jeg vil gerne bekræfte, at du har købt hos wavepond.com for 1889,75 kroner. Waypoint. Jeg aner ikke, hvad er Waypoint? Det her, det er altså telefonnummeret i vores system, som jeg ringer til. Der er nogen, der har angivet det som indkøbsnummeret. Jamen, jeg spørger, hvad Waypoint er. Jeg skal jo vide, hvad det er, jeg har... Vi tjekker altid vores online indkøb gennem opkald for at undgå bedrageri. Det er også god idé, men når du siger Waypoint, så bliver jeg nødt til at vide... Så du har ikke købt ind hos os? Det tror jeg sgu ikke. Har du købt ind på Waypoint? Nå, okay. Ja, så ved jeg sgu ikke lige, hvad jeg skal sige. Så du har aldrig besøgt commerceg.com? Prøv lige at sige det sidste igen. .com, hvad hed hjemmesiden, sagde du?